Godmorgen. Nu er det tid til at starte morgenen dejlig og veludhvilet til en masse gode morgenaffirmationer. Så her går vi i gang. I dag bliver en fantastisk dag. Jeg går dagen i møde med selvtillid og smil på læben. Jeg er sund, rask, glad og sikker. Jeg har alt, hvad jeg behøver for at løse enhver udfordring, der kommer min vej. Jeg er smuk, stærk og powerful. Jeg er taknemmelig for alt, hvad livet bringer mig. Jeg vil i dag træffe gode beslutninger ved at bruge min indre visdom. Jeg inspirerer de mennesker omkring mig. I dag vil der ske fantastiske ting, hvor jeg er. Jeg inhalerer selvtillid og udånder tvivl. Jeg tror på mig selv med hver eneste fiber i min krop. Jeg hilser på universet, velvidende af en masse vidunderlige muligheder ligger lige foran mig. I dag vil blive en smuk dag med masser af positive oplevelser. I dag vil jeg smile til alle dem, jeg møder på min vej. Jeg er både hel og komplet. Jeg føler, positiviteten spreder sig i hele min krop. Gode ting vil komme nemt og gratis til mig. I dag vil blive en perfekt dag. Jeg bliver bedre hver eneste dag. I dag vil jeg give mig selv masser af kærlighed. Jeg elsker mig selv. I dag vil jeg udstråle selvværd og selvtillid. Jeg vælger at fylde mit liv med positive energier. Mit sind er fuld af positive tanker. Jeg er glad, og jeg kan slet ikke lade være med at smile. Jeg kan klare alt, der kommer min vej. Mit liv er fyldt med succes og kærlighed. Jeg begrænser ikke længere mig selv, og jeg har tiltro til mig selv, at jeg kan klare alt. Jeg vælger, at fred og harmoni skal være en del af mit liv. Gode ting vil strømme ind i mit liv i dag. I dag vil jeg tiltrække succes og overflod. Mit liv er fuld af kærlighed. Jeg elsker mit liv. Jeg er fuld af kreativitet. Jeg er i fuld udvikling, og jeg nyder hver eneste dag i mit liv. Jeg er lykkelig. Jeg er glad, smilende, og jeg har let til latter. Jeg starter min dag med at give mig selv et stort kram, fordi jeg elsker mig selv. Jeg er taknemmelig for den luft, jeg indånder. Jeg er spændt på dagen i dag. Jeg ved, at mirakler sker for mig. Jeg er fri til at modtage alt den glæde, der kommer min vej. Jeg er fuld af glæde. Jeg føler mig stærk i dag. Jeg er alt, jeg behøver, for at det bliver en fantastisk dag. Jeg takker universet for alle de muligheder, der kommer min vej. Jeg har magten over mine tanker, og jeg vælger positive tanker. Tak, fordi jeg er i live, og tak, fordi jeg er mig. Fantastiske muligheder venter på mig. Jeg fortjener det bedste i hele verden. Jeg vælger at elske mit liv. Jeg vælger at leve i glæde. Jeg er kreativ.
Jeg lever det liv, der gør mig glad. Jeg vælger lykke og glæde. Jeg lykkes med alt, jeg foretager mig. Mit helbred er godt. Jeg er elsket. Jeg er glad. Jeg er velsignet. Jeg er klog og talentfuld. Jeg inspirerer mennesker. Jeg er fyldt af energi. Jeg er stærk. Jeg er taknemmelig for mit smukke liv. Jeg er taknemmelig for mine venner, familie og kollegaer. Jeg vælger at elske af hele mit hjerte. Jeg takker hver dag universet for alt, hvad jeg har i mit liv. Jeg er taknemmelig. Jeg er vigtig. Jeg står for det, der er rigtigt. Jeg er speciel, og jeg tror på mig. Jeg er klar på nye oplevelser, der skulle vente på mig. Jeg bliver en bedre version af mig selv hver eneste dag. Jeg er smuk, kreativ, og jeg er god nok. Jeg er elskværdig. Jeg vælger kærlighed til i mit liv. Mit liv er fyldt med succes og kærlighed. Jeg lever i overflod. Jeg giver slip på alt det, der ikke tjener mig mere. Jeg kan opnå alt det, jeg sætter mig som mål. Jeg er taknemmelig, og jeg stoler på mig selv. Jeg er god nok. Jeg er taknemmelig for hver en kamp, jeg har kæmpet, da det har lært mig en masse om livet. Jeg lever i nuet. Det her er kun begyndelsen. Jeg er frygtløs. Der er ingen forhindringer, jeg ikke kan overkomme. Jeg er stærk og målsat. Jeg tror på mig selv. Jeg gør en forskel ved at dukke op hver eneste dag og gøre mit bedste. Jeg er god nok. Jeg er i stand til at gennemføre mine opgaver med smil på læben. Jeg er taknemmelig for min rejse i det her liv. Jeg er åben for nye muligheder. Jeg elsker mig selv og de muligheder, livet tilbyder mig. Jeg er selvsikker og tror på mig selv. Jeg giver slip på mistillid. Jeg er taknemmelig over, at jeg kan drømme. Jeg er i stand til at træffe gode beslutninger for mig selv. Overflod og kærlighed strømmer ind i mit liv. Jeg vil træffe gode beslutninger hele dagen i dag. I dag vil der ske fantastiske ting for mig. Jeg er værdifuld. Jeg inhalerer selvtillid. Jeg er hel og komplet. I dag bliver en perfekt dag. Jeg er i stand til at opnå alt i mit liv. Jeg er ubegrænset, og min krop er sund og rask. Jeg åbner armene for livet. Jeg spreder kærlighed alle de steder, jeg kommer. Jeg er betydningsfuld. Jeg er frisk og fuld af energi. Jeg er tålmodig. Jeg er beslutsom. Jeg gør altid mit bedste, og det er godt nok. Jeg er vigtig. I dag vælger jeg kun at fokusere på det positive. Jeg er stolt af min indsats. Jeg er stolt af mig selv. Jeg er den bedste. Hvis jeg kan ændre mine tanker, kan jeg ændre alt. Jeg opnår store ting ved at tage små skridt. Jeg er taknemmelig
for det, jeg har, også selvom det ikke er perfekt. Jeg er frygtløs. Jeg er modig. Jeg er viljestærk. Jeg er bestemt til store ting. Jeg giver mig selv tilladelse til at gå efter min drømme. Det her kunne være den allerbedste dag i mit liv.